Opgave 1. Hvilke miljøproblemer kender du til? Hvordan kan JYSK forbedre forbedringer af miljøproblemer? Kan give miljøproblemer have konsekvenser for JYSK? Og så partier, som går op i miljø. Hvilke mål kender jeg inden for de samfundsøkonomiske mål? Opgave 2. Giv eksempler på lovgivning, som jeg mener har betydning for JYSK. Hvordan bliver en lov udarbejdet i Danmark? Den skal behandles 3 gange i Folketinget, før de kan tage en stilling. Hvis den bliver godkendt, skal dronningen og en minister skrive under og derefter offentliggøre på nettet. Og så JYSK konkurrenceevne af lukkeloven og finansloven. Opgave 3 om finanskrise. Finanskrisen har ikke haft en stor betydning for JYSK. Faktisk har de åbnet 3 helt nye butikker, da der var finanskrise. Og hvad har der så haft af konsekvenser for de forskellige sektorer i finanskrisen? Jamen, der har været flere tvangsaktioner. Vi er blevet mere bevidste om, hvad vi bruger vores penge på. Bankerne holder tilbage på, når vi gerne vil låne penge. De små banker er overdraget til de store. Og Danmark har mistet flere milliarder kroner i krisen, og flere er blevet arbejdsløse på grund af tvunget nedskæringer. Og nogle virksomheder har simpelthen valgt at flytte til deres produktion til udlandet. Opgave 4. Forklar, hvem deltagerne er i dansk arbejdsmodel. Hvilke ledighedstyper er der? Der er 4 i alt. Der er noget, der hedder struktureret arbejdsløshed. Det er ledige, der er for længe, og som for eksempel har en uddannelse, der er forældet. Så er kontors arbejdsløshed. Det er længerevarende og kan ikke finde et arbejde inden for deres speciale. Overgangsarbejdsløshed er dem, der venter, for eksempel efter en uddannelse. Og så er der 4 sæsonarbejdsløshed. Det kan fx være murer eller anlægsgartnere, som bliver vinterfyret. Og jeg tror kun, det påvirkes JYSK med, at der er mange ansøgninger fra fx folk, der lige har lavet afslutningen grundforløb. Og hvilket parti vil en almindelig medarbejder fra JYSK typisk stemme på? Og det er jo Socialdemokratiet, da de er arbejdernes parti. Værdipolitik er ligestilling og miljø. Fordelingspolitik er, hvordan midler skal fordeles i samfundet. For JYSK er det nemt at handle med EU, da de har samme værdier i det indre marked. Og så forklare begrebet konkurrenceevne. Det betyder, at man klarer sig på markedet, blandt andet med konkurrencer, løn, afgifter, forbrug og skatter. Den 25.5.2004 stemte Danmark ja til at være med i at være en del af EU og patentdomstolen. Og her til sidst vil jeg lige vise et billede af, hvor JYSK ligger i kredsløbet. Hej hej!